fuck mand, tiden den er bare gået hurtigt nu, når jeg nok ikke at få den rigtige coating på mine kartofler, fordi det er simpelthen for sent. Der er ikke særlig meget tid tilbage, og jeg skal bare have smagt de her kartofler til, og være sikker på, at de har fået nok karamelcoating. 60 sekunder! Jeg er tilfreds, men den mangler altså lige lidt i forhold til Jespers tilsmagning. Det er så træls at stå i en konkurrence med noget, som man bare virkelig ikke har en skid idé om det fungerer eller ej. Jeg spiser egentlig ikke brune kartofler selv, så det er også svært at stå og vurdere, om det her det er godt nok eller ej. De sidste 30 sekunder. Ja, tak. Jeg vil gerne have mere farve på mine kartofler, men det var tiden ikke til. Mit sukker det smeltede for langsomt. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd ud af jeres køkkener. Jeg fik jer vist, hvordan jeg ville lave brunede kartofler. I er alle sammen kommet i mål, i hvert fald med noget, der minder om brunede kartofler. Vi glæder os til at smage og søle. Vi starter med at smage på dine. Jeg kan ikke rigtig tyde, om det er godt eller skidt, når det smager på mine kartofler. Sjøle, din karamel den har været lige på nippet, den er ikke brændt, så den har ikke de der bitre brændte toner. Du har holdt fornuftig struktur i dine kartofler. Jeg var en lille smule nervøs, fordi de har ligget så længe i karamellen, men dog ved meget, meget svag varme. Så de har ligget og søppet. Hvis du havde skruet lidt op for dem, måske ventet et par minutter, skruet lidt op for dem, så havde de været lidt mere koget. Sjøle, jeg synes, det er nogle flotte karamelliserede kartofler. Du har lavet en lille smule mere salt, så man slet ikke er i tvivl om, det salte køkken vi er i, men ellers fungerer det rigtig godt. Tak for mig. Tak for mig. Jeg synes, jeg er godt med, men jeg er den første, så der er lige 6 andre, der også skal have deres feedback, så man ved aldrig, hvordan det går. Natasha, så smager vi på dine. Jeg kan se, at de løfter skagen op, og der hænger lidt karamel, og de kigger sådan lidt, og det virker i hvert fald ikke positivt. Natasha, det jeg viser med skeen, det er jo, at sukkeret er fint og karamelliseret. Og du har også smør i. Du har ikke så meget kartofler i. Det er som om, at den ikke har været monteret eller været homogen, inden du vender kartoflerne i. Ja, det var ærgerligt. Altså, jeg havde ikke tid nok. Fordi at det skiller sig faktisk i skålen, og det vil sige, at fedtet lægger sig sådan ovenpå. Natasha, flotte kartofler, flot karamellisering på din sukker, men din karamel den er skilt. Der er ikke kartoffelvand nok i den, så man kan sige, der er fedt og karamel for sig. Tak for det. Vi var så er det din tur. Ja. Det er det samme. Ja, jeg har smaget. Jeg har det af helvedes til, da dommerne skal til at smage på mine kartofler, fordi jeg ved godt, at karamellen er for tyk, det er ikke smagt ordentligt til, det har ikke fået nok nede i, så altså alt er galt med de kartofler, så jeg har bare lyst til at løbe min vej, altså. Mia Maja, dine brunede kartofler, de er ikke lykkes. Der er for meget karamel, den er ikke homogen, og så mangler den rigtig meget krydderi. Mia Maja, ærgerligt, fordi din sukker er karamelliseret rigtig godt, men igen det her med, den er sådan ikke kogt sammen. Du har karamel for sig, og så har du fedtstof for sig, så din karamel er ikke lykkes til brune kartofler. Tak meget. Så smager vi på din, Morten. Jeg ved ikke, om de falder inden for dommernes kriterier af, hvor gode brune kartofler det er. Og vi har ikke fået at vide, hvor mange der går videre fra den her konkurrence. Så om jeg er videre eller ej, det har jeg ingen indtryk. Morten, du er lykkes med dine brune kartofler. Jeg synes faktisk, der er en god intakt placering på. Der må ikke være mere sukker i forhold til kogevand i forhold til smør, men de koger,
Den holder, at det er homogen. Du får den smagt til. Det var altid noget. Morten, de er flotte, og du har gjort noget, jeg godt kan lide. Du har karamelliseret sukkeret lige til grænsen. Du har virkelig fået maksimalt også den her lette bitterhed ud af det. Det er meget godt gået. Jeg synes, det smager godt. En lille smule mere salt, og så er den siddet lige i hjørnet. Tak, Mark. Tak, Mark. Nina, så blev det din tur. Ja, tak. Jeg har det forfærdeligt lige nu. Altså, jeg gider slet ikke. Jeg har det bare som om, kan vi ikke bare komme videre, og så tager jeg bare en konkurrence mere. Det er så fint. Nina, det er en homogen karamel. De har ligget tilstrækkeligt i karamellen, og dine kartofler er ikke kogt ud. Det er altid det, man er bange for, når de ligger tilstrækkeligt i karamellen. Det er der stadigvæk en lille smule bid i den. Der må jeg sige, det der, så man lykkes. Jamen, altså, den der ro, der lige flyver igennem kroppen, ikke? Hold kæft, hvor er det fedt. Nina, flotte kartofler efter forskrifterne. Det eneste, jeg kan sige, det er det der med saltet. Godt lige få et skud mere. Men flotte kartofler. Tak, Mark. Tak, Mark. Så smager vi på din, Isabella. Ja. Isabella, det er nogle gode brunede kartofler. De er flot koget. De er fine stadigvæk i strukturen. Den er kørt lige til kanten, og det er dejligt, fordi så smager det af de her karamelliserede kartofler. Jeg var virkelig nervøs for, at de ville hive sådan en klump karamel op. Og ja, så jeg er så glad. Isabella, det begynder indimellem bare at blive en plade at køre i hak. Men jeg vil sige, flotte kartofler. Jeg synes, de fungerer rigtig flot. Flot coating, god og karamellisering af sukker, lidt mere salt. Så er det noget 100%, men det er helt klart forstået. Tak meget. Man skal virkelig lytte efter, når dommerne giver en kritik. Og hvis han siger bestået, så kunne jeg jo nok ikke have gjort det særlig meget bedre. Emil, så smager vi på din. Jeg kan høre, at der er mange, der har fået ros hen ad vejen. Og jeg kan se, at mine, de ligner ikke dem, der har fået ros. Så jeg kan godt mærke, at det nok ikke er mig, der går videre. Emil, der er stadigvæk bid i dine kartofler, og det er i hvert fald vigtigt, når man laver brune kartofler. Jeg trænger lidt mere coating. Jeg trænger lidt mere af den her karamelliserede kartoffel. Det kan sagtens være, at den ikke har været monteret helt ordentligt. Det er, at når man har karamellen, og man kommer smør i, lige lader det bruges, kommer lidt af det her kartoffelvand i, og monterer det ind, så er man næsten sikret på, at man kan begynde en coating. Hvis man vender rækkefølgen op, eller man kommer kartoffelvand i for sent, eller smøret i for sent, så er det nogle gange svært at få det til at koge. Emil, din karamel fungerer faktisk rigtig godt. Dine kartofler fungerer rigtig godt. De er bare ikke rigtig koget sammen, og jeg tror, det har noget at gøre med, at kartoffelvandet, det valgte du at komme i et andet sted i processen, end Jesper gjorde. Det har sgu nok ret i den gode Kasper. Tak meget. Tak for mig. Velkommen. Så blev det altså virkelig jul. For mig, der er brune kartofler noget af det mest julede, der findes. Og 3 af jer lavede nogen, vi synes var nærmest perfekte. Den første af jer, der er videre til finalen i Masterchef Jul. Det er dig, Nina. Jeg er helt målløs lige nu. Er det mig, der er videre som den første? Den næste, der er videre til finaleugen, det er Isabella. Yes! Det er mega vildt at være kommet i finaleugen. Jeg kan slet ikke forstå det. Jamen, det var det, jeg havde håbet på, da jeg ligesom kom ind i køkkenet allerførste gang. Den sidste, der er videre til finaleugen. Vi er 2, som der stadigvæk har en chance for at få den plads, hvilket er Shirley og mig. Jeg vil da helt vildt gerne have den plads. Jeg vil da lyve, hvis jeg sagde noget. Sig nu mit navn. Sig nu mit navn, please. Det bliver dig, Morten. Sådan. Det er fandme vigtigt. Det er Bak. Nu må jeg i køkkenet igen.
står I 4 foran, så for en af jer, der bliver det den sidste dag her i julekøkkenet. Vi er lige på tærsklen til finaleugen, og derfor så har Jesper og jeg også lige givet niveauet et nyk opad. Til gengæld så får I altså muligheden for at vise os, hvor kreative, hvor fabelagtige I kan være i et køkken, når I skal lave mad med. Spændende. Gran. Altså, Gran. Okay. Gran. Det har jeg aldrig prøvet før. Vi har altså gjort lidt af forarbejde for jer, når det kommer til gran. Der er frosset gran, der er sukkersyltet gran, der er saltet gran, der er eddikesyltet gran, så er der gransalt og gran med sukker. Og så er der selvfølgelig også frisk gran, som har været frosset. Ja, min erfaring med at lave gran, den er cirka 0 og en fis. Vi har lavet et åbent spisekammer til jer. Den af jer, der klarer sig dårligst med gran, skal forlade MasterChef. Vi har givet jer hele 30 minutter. 30 minutter er overhovedet ikke lang tid. Og slet ikke, når man ikke har arbejdet med en ingrediens før. De 30 minutter starter nu. Jeg tager gran i sukkerlag, gran med sukker, og så tager jeg nogle granskud af forskellige art. Det første, jeg tager, det er de her syltede granskud. Syltede ting er altid en god ting på retten. Dem har jeg ligesom fået foræret her. De er syltede i forvejen. Jeg vil lave en stikkammusling med noget syrnet fløde, en granolie, lidt æble marineret i den her grønne syltelage med lidt granskud på toppen. Jeg skal lave en panna cotta med gran. Det første, jeg starter med, det er at få varmet min mælk og min fløde og det her gransukker, der er, op sammen med granskuddene, så jeg kan prøve at trække noget smag ud af det. Den største udfordring er, om jeg kan nu at sætte den panna cotta. Jeg skal lave en tortellini med champignon selv ind i. Og så laver jeg en tomatsauce med gran i, og jeg prøver også at lave en af granolie. En dyksel er pakket champignon, som er svitset af med schalotteløg og alt muligt andre smag, og så kan bruges i noget andet. Det smager faktisk rigtig godt. Jeg skal bare blinde det. Det første, jeg gør, det er at få olie og gran ned i en termomixer, og så egentlig stort stille og roligt køre på 75 grader. Og det skal den gøre i noget tid, for jeg tror, det skal arbejdes med den her gran, før der kan komme noget smag over min olie. Jeg skal lave kernemælkspanna cotta med gran i, lemon curd og crumbled. Jeg prøver at få gran ind i min ret ved at bruge gran sukker i min panna cotta, og så har jeg det her crumbled, hvor jeg hakker granet i. Hej med mig. Hej. Og du kan godt lige kigge på mig, var lidt glad, ikke? Det er da en god opgave. Ja, det er fint. Synes du ikke? Jo, det ja. Altså, jeg vil ønske, at jeg havde tid til at sidde og snakke med Jesper og spørge ham om alle mulige fifs og tricks. Det er bare ikke nu. Hvad er det, du laver? Jeg laver egentlig en gran panna cotta, fordi jeg har en idé om, at det kan give smag ud i mælken, når man sådan har kogt det op. Er det gram, alt det der? Ja. Jeg er nødt til at løbe. Ja, du løber bare. Så Jesper han står nede i mit køkken og spiller fandango, mens jeg skal til at sætte den her panna cotta, så han bliver lige sat på hold. Jeg står her stadigvæk Ja. med mig. Det her knæs her, hvad siger du, det er pære? Der kommer en granité af pæresaft, citron og gran, Okay. som er juicet. Ja. Og det skal være sådan syrligt. Ja. Og så vil jeg gerne have sådan nogle oblater af pære, som bliver citrussyltet, så man lige kan sætte dem sådan flot ovenpå. Op på det, man har. Ja, det er mening. Ja. Den her panna cotta, den skal bare på køl, og det kan ikke gå hurtigt nok. Jeg laver granolien ved at komme granskud i termomixen sammen med olivenolie, fordi nu er det italiensk, så tager jeg olivenolie og prøver at køre den på fuld og få hakket helt de her blade op sammen med olien. Jeg er i gang med at lige lave en
En curd. Lemon curden, der bruger jeg termomixeren til at lave arbejdet for mig. Så jeg kommer sukker, æg og citron og sætter den til 80 grader, så den lige kan arbejde sig til en masse, som jeg kan arbejde videre med. Hej Natasha. Ja, hej Jesper. Hvad laver du? Jeg laver tortelloni. Så det er fyld, du skal til at lave? Jeg laver fylden med duxelle, fordi jeg tænker skov, champignon, altså svampe og gran måske passer rigtig godt sammen. Ja. Og jeg prøver at tilføre gran i min tomatsauce. Ja. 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 Og det var det, du lige gjorde nu? Nej, jeg vil også gerne bruge en olie. Men hvad var det her? Det er gransalt. Og det var det, du lige kom i her? Ja. Nå. Kan man ikke... Jo. Men jeg tror ikke, jeg ved ikke, om det vil smage af særlig meget. Smag? Ja, det må meget gerne. Jeg vil sikker. Nu så jeg bare, hvor meget du kom i. Prøv lige smag. Ja, jeg har smagt salten. Det er meget salt. Synes du? Så skal du lige prøve at smage. Ja. Fordi jeg så lige, hvor meget du kom i. Ja, ikke meget, vel? Ja, altså Jesper kigger på mig meget tvivlsom, om der er for meget salt i min sauce. Og jeg synes ikke, jeg har haft for meget salt i. Jeg kan ikke ane gran. Nej, kan du have en salt? Ikke rigtigt. Lidt. Du skal lige smage lidt mere på den der, synes jeg. Ja. Jeg tænker, det kan være en rigtig god idé at lave den her granité af juiced pærer, som er noget af det smag, jeg gerne vil have ind i retten, og noget gran, der også bliver juiced, for at håbe, at jeg kan få noget mere granskudssmag ind i, for det skal blive til krømmel, der ligger ovenpå. Halvdelen af tiden er gået, I har 15 minutter tilbage. Ja, tak. Hvis Emil han står med krammuslinger og gurker, og sådan, der kan jeg sagtens se Gran komme ind på en eller anden måde. Om han så ved, hvordan han skal få det, det er jeg ikke klar over. Jeg kan godt se, at den fungerer. Natasha, hun står og laver pasta. Det her med tomater, pasta, svampe, der har jeg sværere ved at se Gran komme ind og spille sammen med det. Men altså, hey, inden tingene står heroppe, så er der ikke noget, der er afgjort. Nej, og hun har jo tydeligvis, hun kan jo bare få mad til at smage sindssygt godt. Ja. Jeg tror, største problem, det bliver faktisk det der med, om det bare i sidste øjeblik, er der gran nok, eller er der slet ikke gran. Ja. Jeg synes, jeg begynder at kan fornemme lidt grænsmag. Det smager sgu egentlig okay. Jeg begynder med at lave en crumble. Det er nogle nødder, noget gransmel, lidt sukker og lidt smør, der bliver blendet, og så ryger det ind i ovnen for at lige få lidt mere farve. Nu skal jeg i gang med min tortelloni. Så tager man vand rundt om hele kanten, og så folder man der, hvor der er vand, til vand, og så kan man presse den ned, så fylden bliver ind i midten, og så lukker man de to kantene sammen. Okay. Kammersen bliver krydret med lidt af det her grænsalt, og så skal de steges i noget ret varmt olie i cirka et minut, indtil de får lidt karamellisering på toppen. Jeg er mega tryg ved at stege kammermuslinger. Det har jeg gjort 1000 gange før. Jeg har glemt, at min panna cotta den står inde i den der lynfryser. Det er ikke så godt. Jeg er mest nervøs for, om der er nok gran i. Den smager fantastisk, retten. Den smager bare ikke så meget gran. Rigtig godt. Den sidder lige skab. Den første, vi kan sætte videre, det er... Jeg har glemt, at min panna cotta den står inde i den der lynfryser. Det er ikke så godt. Jamen, altså min panna cotta, den ligner jo oversiden af månen, ikke? Så har I 5 minutter tilbage. Ja, tak. Jeg kan ikke smage gran overhovedet, og gran er på messen. Så har I 2 minutter tilbage. Der er de store kammermuslinger, så det skal måske
lige have 20-30 sekunder længere tid, end jeg plejer at give dem. 30 sekunder! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Træd ud af jeres køkkener. Nu er Jesper og jeg oprigtig spændte. Som vi sagde, så skruede vi faktisk en lille smule op for sværhedsgraden. Emil, vi skal starte med at smage på din. Hvad har du lavet til os? Jeg har lavet stegt kammusling med syrnet fløde, en granolie og nogle granskud. Jeg elsker at være den første, når det er, vi står til smagninger. Så står man ikke i længere tid og bliver nervøs. Det er ikke nogen voldsom ambitiøs ret. Du har prøvet at tage noget, du faktisk ved, du kan, og så har du skulle trække, hvad kan man sige, et emne ind, som du ikke helt sådan vidste, hvor du skulle putte den henne. Det bedst fungerende grænelement, du har, det er din olie. Den kommer som en parfume i den hele tiden. Der blev jeg sgu glad. Det var det, jeg håbede på, at det ligesom kunne gøre med den her olie her. Jeg synes, det lykkedes dig at lave en delikat ret rent smagsmæssigt, hvor der er græn til stede. Det skal du have. Jeg vil gerne spise den igen. Emil, jeg vil sige, at det er en meget, meget flot stegt kammusling. Det er lækkert at få en kammusling, når den har det der helt rå indre. Den er stadigvæk lun, lidt karamelliseret overflade. Rigtig godt. Tak for mad. Velkommen. Natasha, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet champignon tortellini på tomat og en granolie og granskud. Jeg synes, det smager godt. Pas på med salt i din dybde i din tomatsauce. Men sammen med pastaen, der synes jeg faktisk, det fungerer. Der er en god smag til stede. Der er fin kogning på pastaen. Jeg kan godt lide svampe og tomat sammen. Men det smager godt nok ikke meget af gran. Ja, jeg vidste det jo. Natasha, jeg vil understrege med det samme, at alle konkurrencer herinde, hvor du får muligheden for at lave en tortellini og tomatsauce, det vil du givetvis vinde. Lad mig så være djævelens advokat og sige, så ved du også, at når man laver en sugo eller en bolognese rigtigt, så kommer man faktisk rigtig meget olivenolie i. Ja. Havde du nu mættet den her med granolie, så havde du fået inkorporeret den her gransmag meget mere i noget, du faktisk er rigtig god til at lave. Fordi, jeg vil sige, den smager fantastisk retten. Den smager bare ikke så meget gran. Tak for meget. Ja, velkommen. Shirley, hvad har du lavet? Jeg har lavet en gran kernemælks panna cotta med crumble, hvor der er gran i, og lemon curd. Jeg er mest nervøs for, om der er nok gran i. Shirley, det er helt sikkert, at du kan godt finde ud af at lave din panna cotta. Den sidder lige skabet rent konsistensmæssigt. Du kan også finde ud af at lave din curd. Den har også den konsistens, den skal have, og det er sådan, sødmen i tingene er god. Var det dejligt? Shirley, det er en flot anretning. Din crumble må du godt gøre endnu sprødere. Og der kunne du godt have kommet noget mere gran i. Jeg kan godt ane det, men en meget mild tone, så der skal smage mere af gran, når det er det der præmis. Men det er en rigtig god panna cotta. Tak for mad. Jeg har leveret noget, som jeg synes var værdigt, og er det det, jeg ryger ud på, jamen så er det bare det. Så går jeg ud herfra med oprejst pande. Mia Maja, hvad har du lavet? Jeg har lavet en panna cotta, og det er granskud, pærer og paranødder. Jeg er sindssygt nervøs for, at den der panna cotta, den ikke har sat sig. Altså, det overgår jeg ikke. Mia Maja, du er som udgangspunkt ikke noget dessert menneske, når du er i køkkenet. Du er langt mest til at lave saltmad, og alligevel så angriber du en dessert. Det er ikke noget dumt valg med gran. Din dessert er ikke den mest elegante, jeg har fået. Din panna cotta er ikke sådan fuldstændig knivskarp. Dit fyld har en masse syre i, så det er lige før, den mangler noget sødme dessert. Men en ting, der faktisk er lykkedes dig, det er at få gransmagen med ind i det. Din evne til at få modelleret det her gran ind i er gået relativt godt, især når man får de her granskud op. De har det nemlig med at lave de her små eksplosioner i munden. Det var da meget heldigt. Det var det gik ud på. Mia Maja, jeg synes, det er flot, du binder an med flere forskellige
teknikker. Det er, at du også får lavet en granité eller en sne, og du binder an med panna cotta, du har noget pærekrudt og det viser, at du i hvert fald gerne vil på så kort tid som muligt vise, hvad du kan. Men du har haft lige så store vanskeligheder ved at få gran integreret i selve retten, som de andre. Tak for mad. Velbekomme. Tak for dejlig mad. Og hvor er det skønt, at selvom vi smider jer i helt forskellige retninger, noget så klassisk som brunede kartofler, modsat gran, der gør I det bedste, I kan. Den første, vi kan sende videre, det er... Jeg er mega nervøs for at ryge ud. Jeg har måske slået et lidt for stort brød op til, hvad jeg kunne nå at bage. Jeg vil så gerne være en af de 3. Det er dig, Emil. Det er fuldstændig vanvittigt. Den næste, vi kan sende videre til finaleugen, det er... Det er dig, Sjøen. Jeg kan ikke tro på det. Jeg er så glad. Mia Maja og Natasha, så står det mellem jer to. I havde faktisk forskellige udfordringer. Mia Maja, din ret var teknisk set ikke så stærk, men der var gran til stede i den. Og Natasha, din ret var teknisk set meget stærk, men der var næsten ingen gran til stede. Den sidste, der er med i finaleugen i Masterchef Jul. Det bliver dig, Mia Maja. Jamen, jeg kan slet ikke forstå lige nu, at jeg er i finalen. Jeg var sikker på, at jeg var på vej ud af døren. Jeg troede jeg virkelig ikke, det ville. Natasha, tag det her som en fuldstændig uforbeholden ros. Du tabte på en vinderret. Ment på den måde, at i rigtig mange andre konkurrencer, der har du løbet med sejr. Ja, hvorfor vandt jeg det ikke så? Din udfordring i den konkurrence her, var den samme som alle andres, det var at få granen ind. Det blev til sidst graden af, hvordan granen var integreret i retten, der kom til at afgøre det. Det er fine komplimenter, fine ord, og jeg forstår også godt, hvorfor jeg ikke kom videre. Der var ikke nogen meget grænsmag i min ret, men jeg er stolt af den ret, jeg havde lavet. Jeg håber, det har været en god tur herinde, her i Masterchef Jul, men for dit vedkommende, så stopper den her. Det var dejligt at have dig med. Ja, Tak for den her. Tak, altså. Det var super fedt at komme tilbage og være med i Masterchef Jule. Det havde jeg ikke troet på, at jeg kunne klare så mange danske retter, som var helt nye for mig. På mandag i Masterchef Jul. Velkommen til den store